den ikke mere? Nu er knude på, nu kan det være noget. Jeg skal hente dig. Det er dog på den anden. Den kan jeg godt. Nå, skal vi finde... Den stod her. Nej, det må det jo ikke. Jeg giver for resten af dagen til at gå med. Jeg står bare og venter. Den er koncentreret. Men så slår vi en gang til. Hej Maja. Alle flere. Nå, kom nu. Det skal være hvide snorre. Det bruger ikke med sort. Men jeg vidste ikke, at min var så hård. Hey, hvem skal slangen gå op? Ja, det er ikke noget ved at tage alle de mennesker. Nu kan du røre slangen. Det kan